Hey, sir. Hello, sir. You plug in? Yeah. Cero. Hi.
Hit him. Work in progress. Bella, troublemaker. Jamen det gør ikke noget. Skal vi lige sige hej til dem først? Hej. Prøv at se, de regner med, at jeg har noget mad. De kommer hen til mine hænder med det samme. Nu skal vi have det. Det har vi jo også. Vil du give dem et stykke? Ja, vi kunne få den. Ellers kan man ikke. Vil du give dem et stykke? Kom, du har været. Så her, så spiser hun det. Man kan sådan lægge det ned i en flad hånd, hvis man er lidt fanget også. Oh, det er cirkuskider. Ja. Jamen, jeg løg, det er cirkuskider. Ja. Ja, det er godt nok, de hopper meget. Ja, det gør de da. Det går ikke stort. Ej, det gør ikke noget. Kan du se her? Hvem er hvem? Ja, det herovre, det er Luna. Er det Luna? Og det er Bella. Bella. Og Sky. Og Sky. Ja. Er der nogen, der vil prøve? Det er så sødt, den gør. Jeg vil gerne hjælpe dig. Luna! Prøv at gøre sådan her. Så spiser vi det. Hvad er det? Hvad er det? Så kan vi bare klamme dem. Luna! Eller er det Bella? Det er Bella. Luna er den lille. Bella. Hun fik navn først, og så kom Bella bag. Er det kød? Jo, det er så dejligt. Jeg elsker at være her. Pigerne! Ja, i stedet for at beskytte dem, så sidder jeg og leger med dem. Ja. Der sker ikke noget. Er nogen af dem, der vil prøve med? De er altså så søde. Eller er det bare rart lige at kigge på, jeg giver dem noget? De er faktisk rigtig søde. De er så søde. Prøv at se her. Jeg vil gerne holde dig. Kan du prøve? Prøv at se her. Den gør ikke noget. Jeg prøver selv. Prøv at se. Er nogen af jer, der har fået lyst til at prøve? Du plejer da godt at ture, gør du ikke? Det synes jeg. Den gør ikke noget. Man kan godt se, at der er virkelig gang i det. Ja. Jeg tænker, de passer sgu godt til de her områder. Jamen, det er virkelig børn. Altså, der kan man mærke sådan en forskel for de voksne. Skal de gå derude til dem her? Er det for meget, ikke? Det når jeg slet ikke se. For meget. Men så må vi tage dem med ned til hegnet og give dem det sidste dernede, så vi ser dem herfra. Og hønen fylder sig lidt udenfor. Ja, så har vi tid at få den inden vores. Skal vi gå herned så? Okay. Hvad siger du? Vi har købt dem på at være på egen. De er simpelthen så legesyge. Hold det. Ja. Altså, det er vildt sådan en forskel, der er på. Ja, det er der. Den her, den er lidt mere sådan. Ja. Doven er den ikke det? Jo, hun er også en ældre pige nu. Jeg har altså desværre ikke noget mage. Jeg har ikke noget mage. Okay. Hej, hun tager lidt længere tid om. Den gør ikke noget. Så prøver du den lige at tage den. Hvad så? Hele tiden. Hele tiden.
det. Hvis de står lige ved siden af hinanden, så kan man se det nemt, men ellers så... Pas på, mand. Pas på. Så. Oh, okay. Be careful. Ja, du skal også have. Those kids. Too fast. Yeah. Thank you.
Good exercise. Du er lidt bange. Prøv at se. Hvad gør vi sådan her? Ej, hvor sejt, hva'? Det ville den gerne have. Nej. Er de søde? Vil du gerne prøve at sige hej? Skal vi gøre det sammen? Kom. Ej, vi kan sige hej til den her, ikke også? Ved du hvad, jeg sender hende ned igen. Hun har stået tuk. Åh, hun er ikke vant til at blive løftet. Sådan. Ja. Elle. Elle. Uncle doing? Yeah. Yeah, yeah. Well, anyway. In progress. Ooh. Yes, sir. Yes, I do. Healthy. What is all this? Progress, still in progress. Yeah. How about that?
Kan du komme hele vejen op? Her du. Kan du get up? All done, I think.
Do you like it? Yeah. Yeah, yeah.
sidder den der. Yeah.